af mine venner, og nu skal han vise, hvordan man har hoppet. Jeg skal lige sætte den op. Var det der mening? Jeg har det fint alle sammen. Jeg har det fint. Det er bare sådan her, man hopper. Det er faktisk sådan, man hopper. Jeg ved godt, at jeg hopper meget med grej. Jeg ved det godt. Jeg hopper bare mega mærkeligt. Stop. Nej, jeg gider ikke. Jeg gider ikke at stoppe en aftale. Jeg gider ikke. Gjorde det ondt? Jeg kommer lige over og hjælper dig, bro. Lige